op på DALI Alliancens hjemmeside. Og hvis ikke det ligger her, så er det ikke DALI 2. Der er ikke noget, der hedder DALI 2 Ready. Der er ikke noget, der hedder DALI 2 Compatible. Vi har lige lavet det efter standarden, men den er ikke helt godkendt. Ligger det ikke herinde, så er det ikke DALI 2. Jeg har et lille eksempel med på det her DALI 2, hvordan et DALI 2 logo kan se ud, som ikke rigtig er DALI 2. Det her, det er sådan nogle ting, når I ser det her DALI 2 logo, som er ret hjemmelavet. Det er sådan noget, vi møder. Og det er sådan noget, som specielt installatørerne siger, jamen der står jo på den er DALI 2. Ja, jeg kan godt se, der står DALI-2, men derfor er den ikke DALI 2, hvis ikke den er inde i protokollen, eller inde i databasen, så er det ikke en DALI 2-komponent. Så endelig gå herind og kig, der ligger et link. Slidesene her, de bliver sendt rundt, som jeg lige husker det, Allan, efter mødet, så I er velkommen til at gå ind og kigge i produktdatabasen herinde. Man kan søge på de forskellige brands. Hvad er det for en type? Er det en driver? Er det en sensor? Er det et input-modul og sådan noget? Så endelig gå herind og tjek det, inden I begynder at købe eller sætte noget op, som skal være DALI 2. Så tjek det herinde. En ting, som også er et omdrejningspunkt i forhold til DALI 2, det er det, som hedder døgnrytmelys, eller DALI type 8. Det er tunable wire-armaturer. Vi laver rigtig mange løsninger i dag på plejehjem, på sygehus og sådan noget, også begynder på skoler og sådan noget med det, der hedder døgnrytmelys. Det handler jo om, som hvis man ikke ved det, at man kan skifte farvetemperaturen på armaturet fra en meget varm farve over en kold farve og til en varm farve igen om aftenen. Det er noget med den døgnrytme, som er inde i kroppen på en. Det er den, vi prøver at efterligne. Og det, som nogle gange bliver spørgsmålet, det er, jamen har I brug for DALI 2, hvis jeg skal lave døgnrytmelys, altså tunable white løsninger? Og svaret er, nej, det behøver du ikke. Det er altid en god idé at have nogle DALI 2-certificerede produkter, fordi så har vi dem fået testet og godkendt. Men det er ikke et krav, at man har DALI 2 for at kunne lave de her tunable white døgnrytmeløsninger. Vi har lavet døgnrytmeløsninger i... Jeg var lige ved at sige, snart 10 år, vil jeg tro. Det var før jeg startede hos VanP, der har vi lavet de her løsninger i gamle dage på det, der hed DALI type 6, det vil sige 2 driver til hver sin farve i gamle dage. I dag laver man det på type 8. Det betyder, at der er en adresse per driver, men du har 2 udgange, så man kan begynde at blande farverne, få den rigtige farvetemperatur, samtidig med, at man laver dagslysreguleringer. Så det er det omdrejningspunktet i det. Men svaret er nej, man behøver ikke DALI 2 for at lave de her døgnrytmeløsninger. Det behøver man ikke. Hvad får man så ud af DALI-protokollen? Der er en masse ting, man kan hive ud, som jeg nævnte. Man får nogle lidt forbedrede muligheder for at hive data ud af ens driver, når man har nogle DALI 2-driver, som kommer med det, der hedder 251, 52 og 53. Der kan man få lidt ekstra data ud af dem. Det var igen på topologien, den har jeg allerede været inde og vende, men det der egentlig er spændende ved det her, så det er, at i DALI-verden, fordi man taler sammen lidt på kryds og tværs af de forskellige controller, man kan tale på sammen med de forskellige DALI-busser, så kan man lave meget store anlæg med det her, baseret på det, der hedder TCP/IP-kommunikation. Det er også en del af standarden, at det er typisk den måde, man laver kommunikationen mellem flere controllere. Og hvad kan man så bruge alle de her data til? Jeg ved ikke, hvor lang tid vi har tilbage, Allan. Jeg har i hvert fald 5 minutter. Godt. Hvad kan vi bruge alle de her data til? I dag laver vi rigtig meget integration til CTS'en. Det er også en del af den nye BR18. Der er kommet nogle lidt skærpede krav i forhold til hvornår skal man have BMS/CTS-anlæg på sine bygninger, både nye bygninger, men faktisk også eksisterende bygninger over en vis størrelse. Det er noget med 290 kW, enten køl eller varme, så skal man faktisk lave et BMS-system på både nye, men også eksisterende bygninger. Det er der ikke ret mange, der ved. Så det her med at kunne hive dataerne ud fra sit lysanlæg og lægge det over i et BMS eller CTS-anlæg, det er altså det er kommet for at blive, og kravene bliver skærpet endnu mere i løbet af de næste år. Så det er kommet for at blive, altså, og de krav de bliver sat ned i forhold til hvor store bygninger man skal lave de her ting i. Det var i princippet det. Jeg glemte lige at nævne, at hvis der var nogen, der havde spørgsmål, så må I rigtig gerne skrive derinde. Jeg ved ikke, om der er nogen, der allerede har skrevet, eller om der er spørgsmål her i rummet, eller hvad. Er der nogen, der har skrevet lidt spørgsmål? Ja. Ja.
Paragraf 298 A og B er lige i BR18 lige præcis, og det er i forhold til CTS, at der er krav om i BR18, at der skal laves et CTS-anlæg på de her sådan, bygninger. Det er sådan, jeg tror faktisk, den hedder 295, hvis jeg ikke husker helt ret, eller helt galt, men det er også lige meget, at der på bygninger skal laves et BMS-anlæg, som overvåger de tekniske anlæg. Det er kravet. Og så kan man selvfølgelig fortolke lidt på kravet, hvad er det så, man gør i den virkelige verden. Og dertil, der har Bygningsstyrelsen lavet nogle forslag til nogle guidelines i forhold til, hvad skal man gøre for at overholde de her krav. Og der ligger faktisk selvfølgelig varmeventilation og sådan noget som standard, eller som normalt ligger under CTS'en, men der er faktisk også nævnt belysning. Så det begynder vi rigtig meget at se, at der fra rådgivernes side, nu sidder vi jo her hos et rådgiverfirma, begynder at komme nogle krav til, at lyset også skal ind under CTS-anlægget. Så det er fuldstændig korrekt. Ja. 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 Ja, altså det der er i det, nu bliver der spurgt lidt til, hvad ser vi af problematikker i forhold til DALI og DALI 2. Altså DALI 2-standarden er per definition bagudkompatibel. Det vil sige, at man kan godt bruge de gamle sensorer og sådan noget, som er de gamle DALI, på de nye controller og sådan noget. Der er lidt teknisk omkring, hvilke adresser de ligger på og sådan noget. Så det ser vi ikke som det store problem. Men det problem, vi ser, er, at når man kobler to DALI 2 komponenter sammen, altså for eksempel en sensor og en controller, så er det, når vi gør det med forskellige leverandørers komponenter, så er det ikke noget problem for eksempel at læse et bevægelsessignal ud. Det er bare et analogt signal, som siger, er der bevægelse eller er der ikke bevægelse. Når vi begynder at tale dagslysregulering, så bliver det lidt mere sparet, fordi at hvordan læser man et niveau ud af lux? Når det er data, vi snakker, så er det jo bits and bytes, altså så er det jo enheder, man taler typisk. Jeg ved godt, det bliver kaldt lux, men det bliver i virkeligheden målt ud i enheder, fordi det er jo en lille computer, der står og kører. Og hvordan gør man det? Og det er lige præcis en af de ting, som der ikke rigtig lige er tænkt over i DALI 2-standarden. Hvordan læser man et lux-niveau ud i enheder? Nogen kan gøre det fra 0 til 200, og nogen gør det fra 0 til 500. Så det er svært at lave en dagslysregulering sådan helt rigtigt, medmindre man sådan prøver sig lidt frem. Så det er en af de ting, blandt andet, vi har mødt med at begynde at mixe og matche de forskellige leverandørkomponenter. Ja. Ellers ikke flere spørgsmål, så vil jeg sige tak. Den overvågende lytter har set, at I er altid velkommen til at ringe, hvis der er nogle spørgsmål til et eller andet. Jeg kan tale i timevis omkring DALI og DALI 2, så det er kun en lille snas, jeg har taget med i dag. Så tusind tak for jeres tid. Skal jeg lige gøre sådan her. Hallo? Kan I høre mig derude? Tommelfinger op til skærmen, så vi ved, om I kan høre. Ja, de er i rummet. I kan godt høre. Det er super godt. så er I tændte. Super. Er der en melding udefra, Allan, om der er lyd på derude? Der er thumbs up. Fantastisk. Det er jo lidt forud for tidsplanen, men jeg hører fra Frederik, han rigtig gerne vil tale lang tid om DMX, så lad os prøve at holde pacet, så vi kommer godt igennem. Men inden da, så skal vi lige tale om en anden måde at lave lysstyring på, end bare DALI 2, fordi vi har utrolig meget bygningsmasse, der er lavet før tid.
hvor der ikke nødvendigvis var noget daily eller et 10 volt signal, hvor vi kun har 230 volt. Og som Morten rigtig nævnte, så er der rent faktisk krav til i dag, at vi har et lysstyringssystem, der gør, at vi kun bruger den energi i byggeriet, som vi nu engang har behov for. Så betyder det så, at vi ikke kan gøre det uden at udskifte installation til ny installation? Nej, det gør det ikke, fordi der med tiden og den teknologiske udvikling også er kommet trådløse måder at lave lysstyring, der faktisk minder meget om det, som Morten han lige præsenterede for. Det vi skal tale om specifikt i dag, det er det vi i Glamox kalder Wireless Zigbee, som er et Signify ECR-system, baseret på sensoren SNS 210 MC, programmeret via Master Connect. Vi skal tale lidt om systemdesign, vi skal tale om funktionerne med trådløs lysstyring, og hvordan det på mange måder er det samme udtryk, som brugeren oplever som fra en dalinstallation, men hvordan vi alligevel skal tænke det anderledes, og hvilke fordele det kan give. Så vi starter ud med at kigge på daily kontra trådløs. Så kigger vi mere i dybden på ECR, for der er mange forskellige måder at lave trådløs lysstyring på. Og til sidst så kigger vi lidt mere på systemdesign. Hvordan får vi brugt de funktioner, der er i ECR, sådan så det kommer brugeren bedst. Men før vi gør det, så skal I lige høre lidt om mig. Jeg hedder Rasmus Astrup Striberg, og jeg er LMS-konsulent i Glamox. LMS, det står for Light Management Systems, men populært mellem mine kollegaer, så står det også kort for lys med styring. Jeg er uddannet lysdesigner på Aalborg Universitet, og før jeg kom dertil, så læste jeg en bachelor i kommunikation og IT på Københavns Universitet. Så jeg har arbejdet med IT og teknologi og samspillet mellem det i forhold til, hvordan mennesker får en fordel ved det. Og det har så været så heldig at gøre 5 år med lysdesign og lysstyring, og det har været på tværs af rigtig mange forskellige kommunikationsprotokoller. Eksempelvis DALI og DMX, som vi skal høre om senere. Men lige kort for at ridse banen op, og vi har allerede været lidt inde på det fra Morten af. Light Management Systems, det er kort og godt systemer, som via kontrolsignaler styrer lyset. Og så er det så, hvad er det for nogle kontrolsignaler? Og hvordan bliver det sendt rundt? Det kan være via DALI eller DMX, ArtNet som digitale form for DMX. Vi har Zigbee, og vi har Bluetooth, SIG, vi har Casambi, Wireless Radio. Så vi har altså både muligheder for at gøre det her via kabel eller trådløst. Men hvad er det helt konkret, vi gerne vil? Det vi gerne vil, det er, at de lamper, vi har, de får en styring på intensitet, de får en Kelvin-temperatur, og måske har vi også en timing for det, fordi vi ved nu, at døgnrytmelys har vi brug for en specifik Kelvin og en specifik intensitet på et meget specifikt tidspunkt. Men det ved lamperne ikke. De daily driver, der sidder i, de har brug for at få en kommando fra lysstyringssystemet, og de udveksler data frem og tilbage, og det er uanset om det er DMX, eller om det er daily, eller det er trådløst. Nu kender mange daily, fordi det har som sagt været rundt i en del år, og det er lysstyring via kabel. Og vi styrer intensitet og Kelvin, og det kan vi gøre på mange forskellige måder, men hovedsageligt så er det kommandoer, vi sender til lamperne. Det kan vi gøre ved enten inputmoduler som tryk eller sensorer. Vi kan gøre det fra kalenderstyring, eller vi kan også gøre det fra døgnrytmebeskeder, hvor vi har et system, der automatisk genererer beskederne for os. Og vi kan gøre det ved, at vi sender ud til alle enheder, eller vi kan sende det til en kontrolgruppe, eller til specifikke adresser. Men når vi så taler trådløs, så har vi mange af de samme funktioner, men vi gør det på en anden måde, fordi vi har eksempelvis ikke lysstyring via kabel længere. Nu har vi nogle nodes, eller nogle sensornoder, eller en trådløs komponent i armaturerne, der kan sende og modtage data med hinanden på forskellige måder, alt efter hvilket system det er. Det er stadigvæk intensitet og Kelvin, vi deler rundt, men vi har lidt sværere ved at broadcaste. Og det er fordi, når vi tænker på et wifi-netværk, hvis jeg nu går rigtig langt væk fra min router derhjemme, så falder signalstyrken, og vi er afhængige af, at vi kan kommunikere med hinanden. Så derfor så kigger vi meget i gruppe- og enkeltadresse kommunikation. Det er muligt i nogle systemer at lave broadcast, men oftest kræver det et separat komponent, der så spreder signalet ud til alle noderne. Så hvis vi prøver at sammenligne dem, så har vi generelt set de samme funktioner tilgængeligt. Men når vi er på daily-siden, så har vi en høj grad af fleksibilitet i virkemåden. Så vi kan eksempelvis lave lysstemme på en kontakt på mange forskellige måder, eller lægge dem rundt på forskellige tryk. Men når vi så kommer over i den trådløse verden, så har vi en prædefineret måde, der er opsat i systemet, og vi bliver nødt til at købe ind på systemets præmisser. Men vi kan de samme ting. Så nogle af de fordele,
der er, det er meget genkendeligt for brugeren, der bruger lysstyringssystemet. Vi kan ikke nødvendigvis mærke, når vi går ind i et rum, og vi trykker, tænder for lys og sensorerne, om det er DALI eller det er trådløs. Vi kan mange gange genbruge eksisterende installation, så vi sparer en masse nye kabler. Det er der nogle materialer, der tæller i eksempelvis CO2-regnskab. Og så har vi rent faktisk oftest en sensor eller en eller anden form for node med data i hvert armatur, og det er datapunkter, vi kan samle sammen til at få status omkring byggeriet. Hvordan bruger vi det? Det er nemmere at projektere sensordækning, så der ikke er nogen døde områder, og vi har faktisk mulighed for kun at have lyset tændt der, hvor vi registrerer bevægelse. Den måde, vi skal tale om i dag, trådløs lysstyring, det er ECR, som er knyttet op mod en sensortype fra Signify, der hedder SNS 210 MC. Det er Zigbee-baseret kommunikation, og det er en kommunikation imellem noderne, hvor de indgår i et netværk og kommunikerer beskeder frem og tilbage på kryds og tværs i den mesh. Det er egnet til rum op til 3 meters loftshøjde, og det kan faktisk gøre sig gældende i rigtig mange kontekster, lige fra daginstitutioner til klasselokaler, til kontorer, til hospitaler også, hvis det er den type styring, man gerne vil have. Det programmeres via en smartphone, og nærmere bestemt Bluetooth-enhederne i smartphones. Jeg har sågar til nogen, der programmerer det i tablets, men det er ikke det, der er anbefalet. Og du har mulighed for at lave eller tilføje et trådløst Enotion-tryk, som genererer en impuls, der så sender beskeder til sensorenhederne med en prædefineret funktion, som vi så kan customisere bare. Inden vi går mere i dybden med detaljerne, så vil jeg gerne lige have, at vi starter med Zigbee, fordi Zigbee er ikke udviklet til bare at være en lysstyringsprotokol. Det er udviklet til at være en Internet of Things-protokol, hvor komponenter med Zigbee-enheder kan indgå i netværk og udveksle data. Og det er faktisk en meget anerkendt og anvendt teknologi, og Signify har valgt at knytte deres lysstyring i ECR op mod Zigbee. Og det fungerer på den måde, at vi har de her armaturer, og der sidder en sensor i, som er indgangsvinkelen til Signify, deres system. De kommunikerer Zigbee med hinanden, så lige så snart de er programmeret, så er der ikke nogen adgang til de armaturer via Bluetooth, medmindre du har appen. Så vi har behov for en installatør, eller en slutbruger, eller en facility manager, der har programmeringen på sin telefon, og en Bluetooth-enhed og appen til at tilgå de her armaturer, men de kører for sig selv, lige så snart de er programmeret. Og det er den sensor, der sidder der, og den er jeg sikker på, at der er mange af jer, der har set før. Den der lille fætter, det er en PIR-sensor med integreret lyssensor, så vi kan lave dagslysregulering med den. Det er et Zigbee-komponent, og det er vigtigt at forstå, at Zigbee-komponentet sidder i sensoren. Jeg ved, at Signify de har i tankerne, at det her komponent, Zigbee-komponent, skal også kunne sidde i driveren, men for så vidt jeg har hørt, så er vi der ikke helt endnu. Det her komponent får strøm fra en D4i-driver inde i armaturet, som er en ny måde at lave DALI på, hvor du har en integreret strømforsyning i DALI-driveren. Og som sagt, de programmeres via Bluetooth. Vi har så mulighed for at have ekstra komponenter som tryk eller en gateway, for at vi kan gå ind manuelt og overstyre sensorerne, lave et lysscenarie, eller hvis vi har brug for at lave døgnrytmebelysning eller dataudveksling. Det er som sagt ikke et krav for, at installationen virker, men vi oplever rigtig tit, at specielt trykket giver brugerne en følelse af ejerskab, og jeg kan være med til at styre, hvilke lysbehov jeg har i de enkelte rum. Ja. Ja. Der kommer et spørgsmål om, hvad sker der i programmeringen, når enheden den ikke længere eksisterer? Den vil stadigvæk være fysisk i appen, fordi I skal huske på, den bliver synkroniseret via Bluetooth. Så hvis nu der er et armatur, der bliver pillet ned, og du har telefonen på en anden lokation, så får du ikke beskeden om, at det her armatur mangler, før du står ude fysisk og har Bluetooth-forbindelse til den. Det du så kan gøre efterfølgende, det er, at du kan fjerne den fra appen, hvis nu du laver service og skal udskifte et armatur, placere det nye ind i og koble det nye armatur ind i programmeringen. Og det gøres alt sammen faktisk via Philips Master Connect app, eller hvis man har OEM-samarbejder, Glamox har, der er nogle andre firmaer, der også har deres egen udgave af appen. Men det bogstaveligt talt er et andet skin. Det er den samme funktion, det er det samme layout, det er bare nogle andre farver. Så herfra, der programmerer og konfigureres
sensorerne, og vi kan definere, hvad skal tænde sammen, hvordan skal vi have sensortiderne, hvad skal trykkene gøre. Den kommer både til iPhone og Android, og jo, jeg har også set nogen gøre det via tablet. Jeg vil ikke anbefale det. Der er også mulighed for at lave backup og delingsfunktioner, hvis nu man er et facility management team, der alle sammen skal have mulighed for at kunne justere på lysstyring, så kan man samarbejde på det samme projekt ved at dele det med hinanden og huske at synkronisere til en cloud. Og det fungerer også sådan, at hvis ens programmering lige pludselig er på en telefon, men den bliver væk, så har du mulighed for at logge ind på en anden telefon og synkronisere dine projekter ned til en ny enhed. Så det vil jeg meget kraftigt anbefale. Du har også mulighed for at hente den app, der hedder Philips MC Control App, og den er målrettet til slutbrugeren. Så inde i Master Connect kan du generere en QR-kode, som slutbruger kan scanne, og derved få adgang til app-kontrol for deres egen smartphones via at generere den her QR-kode. Og det kræver selvfølgelig, at du har et Bluetooth-signal aktivt til det rum, du står i. Og den ser sådan der ud. Så nu har vi en masse ting, vi kan. Men hvordan skal vi strikke vores system sammen? Vi skal kigge på nogle forskellige måder for at gøre det. For det første, så skal vi have en forståelse af, hvad kan vi gøre med lyssystemet? Hvad har vi af muligheder? Og så, hvordan vil vi benytte de muligheder? Så hvis vi kigger på nogle af de funktioner, som er indbygget i sensorerne, for husk, det er jo sensoren, der er omdrejningspunktet i det her system, så har vi mulighed for at lave en automatisk tænd og sluk. Det kender vi alle sammen. Vi har også mulighed for at lave en manuel tænd, automatisk sluk. Vi kan faktisk også bypasse sensoren helt, sådan så det kun er tryk, du kan tænde og slukke lyset med. Så har vi mulighed for at opsætte, hvordan skal lamperne i en gruppe tale sammen. Skal de kun være sig selv at tænde op, når der er en, der registrerer bevægelse, eller skal alle tænde sammen, når en registrerer bevægelse? Nogle af de ekstra indstillinger, vi så kan gå ind og justere endnu mere for at opnå en endnu større energibesparelse, det er at gå ind og lave dagslysreguleringen og gerne lave den i zoner. Vi kan gå ind og lave korridorfunktioner. Jeg færdiggør lige slidet, så tager vi den. Vi kan også lave tunable white styring og døgnrytmestyring, hvis vi har den her gateway, som er uret i selve systemet. Ja, et spørgsmål? Ikke hvad jeg har prøvet. Der bliver spurgt, om der er gateway til KNX. Ikke hvad jeg har prøvet, og ikke hvad jeg er blevet efterspurgt på. Jeg ved, at vi i Glamox har udviklet en måde at sende signalet fra Zigbee og ud til vores monitoreringsplatform. Så det vil sige, der har du et dataudtræk fra den her Ubisys Gateway, og så er det et spørgsmål om at få koblet den op, så det data passer sammen med KNX. Så jeg tror ikke, det er umuligt, men det kræver, at man finder en leverandør, der har forstand på, hvordan man laver den dataudveksling. En anden ting, vi skal være lidt opmærksom på, det er med ECR firmware, fordi der er forskellige firmware på forskellige generationer af sensorer. Den er ikke hardware-baseret, så tidligere firmware kan opdateres til den nye, men man skal være opmærksom, for den er ikke bagudkompatibel. Og de forskellige firmware skal helst være ens for grupperne. Hvis vi kigger på firmware 1.2.12, som er i rigtig mange installationer i dag, men som rent faktisk er udgået i gåseøjne, det bliver ikke dem, der bliver sendt ud med nye sensorer længere, der har du mulighed for at have 40 armaturer i en gruppe. Det vil sige, at i et rum kan du have 40 armaturer sammen, og det er, hvis der ikke er nogen tryk. Hvis der er tryk med, så har du kun 30 armaturer i et rum. Hvis du også har energimonitorering, eksempelvis via en Ubisys Gateway, så har du kun 20 armaturer. Du har maks 5 tryk per gruppe, og du har maks 5 zoner, du kan inddele i. Men vi er blevet så begavet fra Signify af, at de har lavet en ny firmware, der skubber til de her begrænsninger. Det er den, der hedder i dag 2.020 eller 2.021, er vi faktisk kommet op på. Nu er vi lige pludselig oppe i, at vi kan have 120 armaturer i en gruppe. Og hvad jeg kan læse ud af databladet, er der ikke de samme begrænsninger med, at der er færre armaturer med tryk, og endnu færre armaturer, hvis der er energirapportering. Nu kan vi have maks 15 tryk og maks 5 i hver zone, og vi kan igen lave 15 zoner. Så nu har vi lige pludselig en meget større bane at boltre os på, og vi kan skræddersy det ind i flere undergrupperinger, der gør, at vi kun har lys tændt der, hvor sensorerne registrerer bevægelse, hvis det er det, vi gerne vil. Så det næste, vi skal forstå, det er systemets hierarki. Den her, den er ret vigtig, men den er lidt pudsig, fordi når du har et projekt og opretter et projekt, som typisk vil være hele dit byggeri, så laver du en gruppe, hvor du underinddeler din rum i, og de armaturer kan så tale sammen.
Du kan ikke tale på kryds og tværs af grupper. Den her begrænsning på 500 sensorer per projekt, det er faktisk en begrænsning i synkroniseringsdelen. Så det er appen, der ikke har mulighed for at synkronisere flere end 500 enheder mellem forskellige brugere. Du kan sagtens have 2.000 eller 3.000 i et projekt, men så er den låst til den telefon. Gruppebegrænsningen har vi lige talt om nu. Den er blevet rykket fra 40 til 120, og vi kan maks have et armatur i hver zone, men vi kan til gengæld have 15 zoner nu. Som hierarkiet ser ud på følgende måde. Vi har et projekt. Inde i det projekt, der laver vi undergrupper. De kan ikke tale sammen på tværs af grupper, men internt i gruppen kan armaturer kommunikere sammen. Og de grupper kan du så igen underinddele i zoner. Så hvis vi prøver at tage et eksempel med et klasselokale systemdesign eksempelvis. Der har vi et klasselokale med armaturer. Vi har vinduer i bunden, og så er det lidt utydeligt her på den mørke baggrund, men der er faktisk en sort tavle helt over i venstre side. 2 tryk. Det vi har mulighed for, det er at have flere klasselokaler i det samme projekt. Så en skole med 10 klasselokaler, der kan du have alle klasselokaler i samme projekt. Du inddeler dem bare i hver deres gruppe, sådan så de kan kommunikere sammen med armaturer derigennem. Så kan vi derudover lave en zoneinddeling, der gør, at lysrækken omkring vinduerne, de dagslysregulerer efter sit eget niveau, midterzonen efter sit eget niveau, og igen inden langs væggen sit eget niveau for at opretholde det rigtige belysningstryk, men vi bruger kun den energi i hele rummet, som vi har behov for. Så er der mulighed for at lave en tavlestyring, og grunden til, at jeg har taget den med, det er faktisk på grund af trykkene. For som I kan se, trykket ved døren, det styrer hele gruppen. Der kan vi tænde og slukke eller dæmpe op og ned, lave 2 scenarier for klasselokalet. Men hvis vi har brug for, at lyset er slukket i hele klasselokalet minus tavlebelysning, så har vi knyttet et tryk til zonen, der gør, at vi har fleksibilitet til at styre det uafhængigt for de andre. Giver det mening derude? Super. Når vi så skal til at programmere installationen, så er der 5 simple trin, man skal igennem. Og det er ikke noget, vi desværre har tid til at gennemgå i dag, men det vil jeg meget gerne vende tilbage og tale om en anden dag. Og der er også ressourcer på, hvordan det her foregår. Det, jeg synes, der er vigtigt at have fokus på, det er faktisk de her tryk. For dem får vi utrolig mange spørgsmål på. Philips EasyAir-tryk, de kommer i 2 varianter, når det er en Ocean. Det kommer i et 2-tryk og et 4-tryk. Og de minder om hinanden. Både 2-trykket og 4-trykket på venstre side af kontakterne, der har du øverst i højre hjørne en tænd-knap og en dæmp-op-knap, hvis man holder inde. Og nederst, der har du en sluk-knap og en dæmp-ned, hvis man holder inde. De funktioner er fastlåste. Havde det været en dalinstallation, så havde vi nemt kunne flytte rundt og sige, at vi vil faktisk have tændt et andet sted. Det kan vi ikke her. Det samme er gældende med et 4-tryk, men der har du så mulighed for på højre side af tangenterne at dæmpe op i farvetemperatur på den øverste knap med et langt tryk, og dæmpe ned i farvetemperatur med et langt tryk. Det forudsætter selvfølgelig, at du har et CCT-armatur. Derudover så er der også mulighed for at lave 2 scenarier, altså 2 lysindstillinger, hvor du enten på zone eller gruppe går ind og laver et prædefineret scenarie. Du kan enten gøre det, så den samme indstilling til alle armaturer, eller du kan faktisk på hele listen af armaturer lave en special konfigurering. Så nogle armaturer har 15% intensitet, andre har 40, nogle har 4.000 Kelvin, andre har 7.500, nogle er helt slukket. Det kræver bare lidt ekstra opsætningstid. Men hold fast i de prædefinerede knappositioner. Det vi kan justere, det er scenarierne på knap 1, eller på knap 3 og knap 4 på et 4-tryk. De andre er fastlåste og defineret af styringssystemet. Hvis vi så har brug for en urstyring eller en døgnrytmestyring, så har vi brug for noget, der kan klokken. Fordi de her sensortyper, de har altså ikke et integreret ur i sig. Så det er faktisk der, hvor at Ubisys Gatewayen, den kommer ind. Den fungerer som en farvestyringsprofil, hvor den sender Kelvin-temperaturer i løbet af dagen, alt efter om sensoren er aktiv eller ej. Du kan enten vælge en forudprogrammeret profil, eller du kan lave dine egne skabeloner, hvor du kan definere, hvad vil du gerne have din lysstyringskurve til at gøre i løbet af dagen. Det er også muligt med den her at lave systemintegration til andre platforme, men læg mærke til den der stjerne. Det kræver, at du har en leverandør af systemet, der forstår at trække dataen ud og repræsentere den for dig. Og den måde, vi har løst det i Glamox, det er at knytte det op mod Glamox Connect, som er vores monitoreringsplatform, hvor det er muligt at trække data ud fra de forskellige lysstyringssystemer, vi har,
vores DALI 2-system, vores trådløse systemer og wireless radio, og samle det hele et sted, monitorere installationen fra. Hvis der er nogle spørgsmål, der er dukket op, eller der er flere spørgsmål til med de her funktioner, hvordan virker de, hvor finder jeg ud af de her begrænsninger, hvor står de henne, så er der her en liste over ting, jeg kan kigge igennem. Specifikt databladet for sensortypen, der står der begrænsninger med, hvor mange armaturer kan vi have per gruppe, hvad er sensorhøjden, hvordan skal jeg projektere det. I Easier Installer Manual, der er der 80 meget spændende sider omkring alle funktionerne og hvordan man programmerer det. Hvis man synes, det er lidt for meget, så har vi rent faktisk i Glamox et LMS-videnscenter for alle vores lysstyringssystemer, også Wireless Zigbee, og den er tilgængelig for vores hjemmeside af. Vi kan godt sende en link ud, hvis der er nogen, der er nysgerrige. Der kan I få den her step-by-step guide om, hvordan man programmerer det, og en forklaring af den måde, man konfigurerer sensorer på. Men det er en anden snak. Min tid er ved at være gået nu. Så tak for jeres opmærksomhed, og tak for invitationen. Og med de ord, så tror jeg, vi vil gøre klar til, at Frederik skal fortælle lidt mere om DMX for os. Tusind tak. Yes, skulle den virke. Jeg kommer lige til at sætte mig ved min computer og læse lidt op for jer her. Jeg skal fortælle jer hvorfor om et øjeblik, men derfor så kan I ikke lige se mig her på kameraet. Okay, skal vi se om jeg kan se noget. Yes, og er der hul igennem? Vi prøver at køre. Okay, ja, men som I kan se her på første side, så er der gang i en masse spændende materiel og farver, fordi vi skal snakke om DMX. Jeg hedder Frederik Borallo og er fra Lightbureau og har rådet med en masse DMX-projekter de sidste, det ved jeg i hvert fald 10 år. Og nogle af dem er Øresundsbroen, blandt andet, som der også er et billede af her. Når man arbejder med armaturer, som er lidt mere sådan, sådan professionel art til arkitektur og så videre, GoPro, moving head og så videre, så er det ofte, man skal over i DMX og arbejde med det. Og jeg har gjort det, jeg har lavet min præsentation, sådan at det også kan være lidt sådan et opslagsværk, og det er også derfor, jeg lige vil læse lidt op af de tekster, jeg har lavet, for at vi ligesom får det hele med. Så kan I selv bruge det en anden god gang, når I har glemt, hvad der lige blev sagt. Men lad os hoppe ud i det. Så hvad står DMX for? Det står for Digital Multiplex, og det er den dominerende standard protokol for styring af avanceret belysning og sceneudstyr. Med DMX der kan man med få kommandoer styre adskillige enheder forholdsvis enkelt og skabe flotte dynamiske lyssætninger. Nogle DMX-armaturer har standalone-funktioner, som kan være nyttige, hvis man ikke har de store krav til dynamik med videre. Der er mange variationer af DMX-lysstyringer og armaturer, men de bør som udgangspunkt fungere fint sammen. DMX-lysstyringer er funktions- og softwaremæssigt meget forskellige, og derfor så er det vigtigt, at man afklarer, hvilke behov man har, inden man vælger sit fabrikat af lysstyring og typen. Og DMX, det består af, eller det man siger er, at et DMX-univers består af 512 DMX-kanaler. Det er de der DMX 512, der står øverst her. Og det vil sige, at hver kanal har en adresse, og det er så nummer 1 til 512. Hver enkelt kanal kan så indstilles i 256 trin,
fra 0 til 255. Det er det, man kalder for 8-bit. Det vil sige, at med et DMX-univers, så vil det være muligt at regulere op til 512 forskellige lyskilder individuelt i trin, i 256 trin. Og det er så det, som man også nogle gange, hvor man siger, at det er fra 0 til 100%. Det kan figurere begge dele, når man arbejder med det, at det er enten de her 256 trin eller 0 til 100%. Hvis man kombinerer 2 kanaler, så får man hele 65.535 trin. Nu bliver det meget nørdet, men det er det, der hedder 16-bit. Og det er så fra 0 til 500 eller til 65.534. Og det skal jeg komme tilbage med, hvorfor at det kan være vigtigt. Har man brug for flere end 512 kanaler, så anvender man blot flere DMX-universer. Og når man så skal starte med at programmere sin armatur, så skal man starte med at vælge en DMX-profil til ens armatur. Og DMX-profilerne, de bestemmer, hvor mange DMX-kanaler hvert enkelt armatur styres med. Og de kan findes, de forskellige profiler kan findes under noget, der hedder DMX Charts, som følger med dokumentationen for armaturet. På et RGB white armatur, så vil der oftest vælges en profil med 4 kanaler, en for hver farve. Og hvis der kan vælges profiler med 5 eller 6 kanaler, så vil det ofte være kanaler, der er en master dimming af alle farverne på armaturet samtidig, eller en strobeeffekt, der får det til at stå og blink. Det er ikke noget, vi bruger så meget, men det kan jo være, at man har behov for det. Når så profilen er valgt, så skal armaturet have tildelt en DMX-adresse. Og et RGB white armatur, der er indstillet på 4 kanaler, og tildelt DMX-adresse 1, det vil reagere på DMX-kanal 1 til 4. Generelt så vil første kanal være den røde, den anden den grønne, den tredje den blå, og den fjerde den hvide kanal. Yes. Et spørgsmål? Jo, det er jeg sikker på. Daily. Ja, der bliver spurgt om Daily kan anvendes i stedet for DMX, hvis man ikke har behov for hurtigt skift osv. Og det vil jeg sige, det tror jeg sagtens, det kan. Men lad os se, hvad vi kommer igennem her, så kan man prøve at vurdere, om man har behov for det. Med hensyn til farve, indstillinger osv. Her er der lige illustreret de forskellige adresser, 1-4 og de forskellige farver. Den værdi, når man indstiller hver kanal på 0, så får man sort, altså ingen farve. Og hvis man så kører 255, så får man fuld rød, grøn, blå eller hvid. Og som I sikkert ved, så kan man jo så blande de her værdier forskelligt og opnå forskellige farver. Det vil vi ikke gå ind i i dag, men det er klart, at hvis man blander hvid i de andre farver, så vil man trække farven over mod en pastel. Og det kan vi lige vende lidt senere, hvordan man gør det i programmeringen. Avancerede armaturer, de styres ofte med mere end 20 kanaler til for eksempel farver, dimming, zoom, fokus, rotering, godbord med videre. Og moving heads, hvor det er vigtigt med høj præcision ved paner, tilt, altså når man drejer armaturet, der anvendes ofte 16-bit med de her over 60.000 trin. Nu har jeg bare taget sådan en DMX-chart med, for man lige kan kigge i det. Jeg tror, vi kører det hurtigt igennem, men der kan man se for et armatur her, som er i realiteten et GoPro-armatur, som er bevægeligt. Der har man 25 kanaler, og man kan så se i det her skema, hvad de forskellige kanaler bruges til. Og man kan se, at for en kanal kan faktisk bruges til mange forskellige funktioner for sådan en armatur. Der er faktisk 4 sider her, og hvis vi
går videre til næste side, så kan man se, at der kommer sådan en kanal, der hedder pan og tilt, og der er også noget med et gobo-hjul, der skal kunne drejes, og der bruger man så de her 16 bit, hvor man altså har kan lave nogle rigtig, rigtig fine indstillinger. Går vi videre, så kan man også se, at på sidste side herovre, kanal nummer 25, der er en masse funktioner. Det vil sige, at man kan altså bruge en kanal til at konfigurere rigtig mange ting i et armatur. Vi går videre her. Men når man så har sådan en armatur, så skal man jo indstille en adresse på det, for at få det til at tale sammen med sin styring. Og på det her armatur, som er sådan et DJ-armatur, der har vi jo nogle knapper. Så der kan man gå ind med knapperne og indtaste adressen. Man kan også vælge nogle standalone-funktioner osv. Men det er altså sådan, det foregår. Hvis vi så går til andre armaturer, ældre armaturer, typisk så vil de være indstillet med deep switche, og der er det sådan, at man bruger det binære talsystem, så det vil sige, hver af de her 10, eller faktisk 9 deep switch, de har en binær værdi. Så det vil sige, hvis man skal bruge adresse, eller vil have adresse 1, så sætter man deep switch 1 on, og hvis man skal have 10, som der står i eksemplet her, så er det 8 og 2, det giver 10, så man tænder for kontakt 4 og 2, og så kan I se dernede af, hvad der skal til for at lave de forskellige andre 100 og 200. Det er en anden måde at adressere armatur på. Så er der en, der hedder fun, den der hedder nummer 10. Det er oftest en standalone-funktion, hvor at man kan vælge farveskift automatisk uden en styring. Så er der også nogle armaturer, der ikke har nogen knapper på, eller ikke nogen deep switch. Dem adresserer man ved hjælp af enten en styring eller en DMX-tester her. Og der har jeg så 2 forskellige slags her. Og den vi bruger meget er den, der hedder en DMX-cat, som man tilslutter sin telefon, og så kører den på Bluetooth, og der vil man så have mulighed for at sætte adressen på armaturet. Og også andre ting, faktisk også navngive armaturet, hvis man vil give det et specifikt device name eller et navn. Man kan også udlæse temperaturer og drifttider og så videre på armaturerne, så man ved, hvor længe de har lyst. Udover det, så har man mulighed for at hente forskellige setups, kan man sige, til armaturer. For eksempel så kunne jeg slå det her armatur op, vi kiggede på før, med de 25 adresser, og så simpelthen hente et setup til den, så jeg har en fader for et gobo-hjul og en farve og alle de funktioner, den har, dem vil jeg simpelthen have lagt op med det samme, så er det hurtigt at komme i gang. Det er en rigtig nem måde at starte op på. Hvis vi så går videre, så kan vi lige snakke lidt om, hvordan genererer man egentlig de her signaler til DMX. Normalt så bruger man enten en tester, det er når det skal være nemt, eller man selvfølgelig tester, eller også så bruger man en DMX-pult, eller en DMX-controller, har jeg valgt at kalde det. En DMX-tester har vi lige snakket lidt om, den kan også kontrollere DMX-forbindelsen. Den kan aflæse, hvad der kommer ud af en styring, eller den kan også sende signaler til at teste anlægget. Hvis man skal sætte armaturen op, så er det der hedder ADM, man skal lige være opmærksom på, at de skal have, og det skal styringerne også have, for at det kører sammen. En simpel DMX-pult, sådan en slags DJ-pult-ting med prædefinerede fader, det er sådan den mest simple måde, man kommer i gang med DMX på. Og ellers så kan man jo få pulte, der er kæmpe store, der ligner de her kæmpe store lydpulte, de har til koncerter og så videre. De kan være meget avancerede og udstyret med fader, knapper, skærme, og de kører på deres egen software. Og ellers så til arkitektoniske anlæg, som vi ofte laver, der bruger vi så det, jeg har valgt at kalde som DMX-controller, og det er netværksbaseret, og det anvendes sammen med DMX-noder, kalder man det for, som sender signalerne ud. Og der har man så en software til.
eller også apps. Det er også en mulighed. Der skal man bemærke, at hvis man skal arbejde med mere end et par universer, så kan det være nødvendigt at købe projektlicenser til sit projekt, og så man ligesom får åbnet op for det antal universer, så det kan koste noget ekstra. Vedrørende kabler, der er det noget af det vigtigste, når man arbejder med DMX, at der er styr på det. Der er nogle krav til, at de skal kunne føre en RS-485 protokol, altså de her signaler. Og der er det specielt vigtigt, at impedansen i kablet er den rigtige, cirka 120 ohm. Og sådan et kabel, der skal være en skærm, og så skal der være 1 eller 2 signalledninger, altså plus minus. 2 sæt, 1 eller 2 sæt. Normalt så vil det være nok med 1 sæt. Og mikrofonkabler kan ikke anvendes. Så er det vigtigt at endeterminere sine kabler, og det kan jeg vise på en tegning om lidt, hvordan man gør det. Hvis man nu skal kaste ud det her, så er der sådan en bog her. Der er faktisk et link, hvis man trykker på den. Så så kan man få adgang til den. Der er en lysorganisation, der deler den, så det har jeg tænkt mig, eller det tænker jeg sikkert nok også er okay, at jeg deler den her. Der står alt om DMX, det kan jeg anbefale. Der er mange gode vejledninger til at fejlfinde også, og så videre. Med hensyn til stik, så bruger man noget, der ligner mikrofonstik. De er enten trepolet eller fempolet. Oprindeligt var det fempolet, fordi man gerne vil kunne kommunikere ud og tilbage igen i 2 ledningssæt, men så fandt man ud af, at man kunne ligge på samme ledningssæt med den her RDM, og derfor så bruger man i dag oftest trepolet stik. Nogle armaturer, som det allerførste, jeg lige viste, det her DJ-armatur, der er faktisk både trepolet og fempolet stik i, og det er bare for at gøre det lettere for brugeren. Men de professionelle stik, der er det oftest fempolet. En Modbus. Jo, det er muligt. Jeg har ikke så meget erfaring i Modbus, så det vil jeg helst lade nogle andre svare på. Det kan vi lige vende tilbage med. Ellers kabellængder op til 1 kilometer på et DMX-kabel, der anbefales 300 meter. Man kan også anvende twisted pair, altså sådan nogle netværkskabler. Der siger man 90 til 500 meter, men der anbefales 300, og det kommer an på tværsnittet. Det står der også meget om i den her bog. Man kan bruge mange sjove ting, det er ikke altid, det virker. Så gå helst efter det, der anbefales. Så er der også trådløs DMX. Det er 2 svenske firmaer, Wireless Solution og Loom Radio, der er rigtig gode på det. Og det er så afhængigt af omgivelserne, hvor langt det kan række. Nogle af armaturerne har også indbygget wireless, det her anlæg, eller den her kommunikationsform i sig, så man kun skal sende signalerne ud til armaturerne. Et DMX-anlæg, det laver man normalt som daisy-chain, hvor man kører fra armatur til armatur. Og der kan I se en lille modstand der i slutningen, der er vigtig. Ellers, hvis man vil splitte det ud, så bruger man DMX-splitter, og man må ikke lave stjerneforbindelser, ligesom man måtte i Daily. Det er altså ikke okay her i DMX, så risikerer man det ikke virker. Hvis man skal distribuere DMX-signaler over længere afstand, så kan man anvende Ethernet, altså bruger twisted pair, altså netværkskabler eller fiber. Og så bruger man netværksbaserede DMX-noder med egen IP-adresse. Og løsningen den anvendes ofte, også når man skal bruge flere universer, så køber man simpelthen bare så mange, man har behov for, og så kan det være sådan et rakskab, ligesom man kan se på billedet der. Noderne, afgangen, de opsættes i noden, så det vil sige, at man kan give dem de universer, man vil, eller kalde dem for det, man vil, og de kan også hedde det samme. Man kan sagtens have flere universer, der hedder det samme, hvis man vil det. Via netværk, der sender man DMX og RDM-signaler som ArtNet. Det er den ældste af protokollerne, og ellers så hedder den SACN. Og der kan I så se, hvor mange universer de kan sende. Og jeg vil anbefale at anvende DMX-noder i stedet for splitter, fordi det er nemmere at fejlfinde på. Her har vi en simpel opsætning, der kan du hurtigt komme i gang med en pult, og så en DMX-recorder. Den kan optage
hvad kan man sige, lyssignalerne, kan man kalde det for. Så hvis du laver en setting med nogle farver, så kunne du sige, det vil jeg gerne gemme, og så kunne du genfremkalde det, kan man sige, når du vil det, og du kan også sætte kalenderfunktioner osv. En mere simpel version af den her med en DMX-cat, fordi der har du de samme fader, og der kan du slide forbi, og der har du simpelthen mulighed for at styre alle 512 kanaler. Så det er et rigtig godt værktøj. Ellers er der software, og der findes rigtig mange forskellige versioner. Der findes meget software og mange controller. Man skal sørge for, at software og controller er samme fabrikat, men man skal også samtidig sørge for, at den software, man vælger, og den type controller, at de er kompatible. Så det er vigtigt at sikre sig, at det, man har tænkt sig at arbejde med, at det er kompatibelt. Her er det et firma, der har været på markedet mange år, så det er en god reference. Men der findes forskellige typer software, nogle der er simple, nogle der er mere komplekse. Sådan som man programmerer DMX, det er ved, at man arbejder med scener, kan man sige. Man sætter en scene med nogle farver. Det kunne for eksempel være en blå for scene 1, eller en rød som scene 2, og så kan man gemme dem, og man kan ligesom stacke dem i det, der hedder en queue-list, og så kan man hoppe mellem den ene og den anden scene og indstille, hvor lang tid de skal være tændt, og hvordan lyset skal fade, hvor lang tid det skal tage imellem dem, og så laver man normalt et loop, hvor man så hopper tilbage. Sådan kan man arbejde med scenerne. Man kan også lave det der timeline-programmering, hvor man arbejder med effekter, kan man sige. Det kunne også være, at man siger, at nu skal alle lysene være blå, nu skal de være røde, så skal de være gule. Lidt på samme måde som queue-liste, men det der med timeline-programmering er, at dem kan man også stacke, ligesom en queue-liste, så man faktisk kunne have ret avancerede lyssætninger. Det kan man altså blive meget klogere på, hvis man går ind på producenternes hjemmesider, så kan man tit finde tutorials, hvor de forklarer, hvordan det gøres helt fra start, scratch. Så det er en god måde at lære at programmere på. Ofte så har de astronomiske ure indbygget, sådan nogle controller, og de har kalenderfunktioner, og man kan også fjernstyre dem via webbrowser, så der er mange muligheder for at sætte det op. Vi har arbejdet meget med noget, der hedder Matrix, som også er bare en anden slags controller, hvor man har en controller og en node, og så har man et stykke software. Og der er blandt andet lavet lys på et telt på Roskilde Festivalen. Og det, som man gør tit i de her software, det er, at man laver det, der hedder en DMX-patch eller en mapping. Det vil sige, hvis man forestiller sig herude til højre, at man har scenen, der hedder arena her i midten, og så sætter man lamperne rundt udenom, og man kan se den deroppe på teltpælen. Jamen, så siger man, det her armatur har, det er et nummer, det er en adresse 21, og når jeg så i min programmering siger, nu skal jeg have en firkant her, der skal være lilla, jamen så tænder det armatur. Men hvis jeg så trækker firkanten ud over alle de andre, jamen så tænder de alle sammen, og så bliver det helt lilla. Og hvis jeg nu lagde en effekt på, som man også kan med nogle bølger, eller der er en masse effektgeneratorer i de her software, hvor man kan lave farvede bølger, eller man kan lave en gradering mellem forskellige farver, jamen så vil den automatisk lægge død på armaturerne. Og det er blandt andet noget, vi har brugt her på Øresundsbroen, som er et af vores større projekter, hvor vi har 192 armaturer. Der har vi lavet sådan et setup med 2 universer, hvor de faktisk er fuldstændig ens sat op, men i og med, at det er 2 forskellige universer, så kan vi styre dem individuelt. Og her kan man jo så se, der er lige markeret armatur nummer 1, og det er også bare RGB white armatur, der er anvendt, orienteret de rette steder på broen, og så har vi så mulighed for med vores software at gå ind og simpelthen lægge farven, kan man sige, visuelt ovenpå vores layout, og så kommer farven automatisk op på broen. Så det vil sige, at det gør det utroligt let at lave en programmering, fordi man arbejder lige pludselig visuelt og lægger nærmest, grafikken på, og så klarer programmet ligesom resten. Her er det sådan en solopgang, vi har prøvet at genskabe på broen. Og den næste her er flagene, som nok er lidt mere kendt. Men det var et meget hurtigt indblik. Jeg håber, at I blev lidt klogere på DMX, og der er i hvert fald masser at gå i gang med, hvis man har nogle visioner inden for det. Tak skal I.